Jeg har sådan en indgroet tro på, jeg kan simpelthen mærke, at jeg synes, det ligger virkelig godt, både tekstmæssigt, men også sådan energien i rummet, og jeg kan mærke, at odenseanerne, publikum, glæder sig, og vi kan mærke, at folk siger, nu glæder vi os virkelig til at komme ud og se en god revy til sommer, og det alt det, der skal ud i verden, tror jeg også har en indvirkning på. For det første, jamen, så tænker jeg, det der uro ude i verden, kan det gøre, at vores billetsalg bliver hæmmet? Og ja, det kan det måske godt, men jeg tror samtidig, at folk siger, nu skal vi jo se, hvad revyen siger til det. Så det er jo også en gave, at der sker så meget, fordi så tænker folk, nu må vi jo se. Det er jo en ventil på tidens tendenser og alt det, der sker ud i verden, man kan få sagt i revyen. Og vi har en hel masse med omkring verdenssituationen, så min mavefornemmelse, den er god, og jeg tror, at folk de har lyst til at komme i år. Vejret arter sig rigtig godt, og billetsalget ser fornuftigt ud, så jeg glæder mig rigtig meget.